den. Ja. Jeg har den. Ind. Tag hånden. Tag dit halseklæde af, de vil kunne genkende dig. Skyd efter ham. Skyd. Kør. Skyd. Ja. Rigtig Svendsen. Herovre, tag lige rettet. Svendsen, vi har pengene. Vi er på vej, kør. De er efter os. Kør nu. Det kan være lige meget med det her. Ja. Bare solbriller. Ja, jeg har igen. Skyd. Ja. Når vi er der, vi kører til, vi skal til Svensens garage. Okay, jeg kører efter. Bak, kør, bak. Kør. Jeg kører. Svensens garage, jeg er på vej. Boss. Er de der? Slap I fra dem? Ja, vi slap fra dem. Vi er ved Svensens garage lige om lidt. Pengene er sikkerhed. Ja, godt arbejde. Sådan der, nej. Så er I måske pine dreje for meget.